Det er den store Marine City dag i Kolding, og her sker der mange forskellige ting, som afholdes samlet. Her bliver der blandt andet skabt opmærksomhed omkring det planlagte projekt med den spændende byudvikling og mariner ved fjorden. Derudover bliver det første spadestik taget til ombygningen af krydset på Skamlingsvejen ved Kløvervejen. En time efter er der opvisning med Forsvarets redningshelikopter. Og så går Danmarks OL-guldvinder Martin Kirketær på scenen og fortæller om sin karriere inden for sejlsport. Jamen, velkommen til det her første spadestik på Marina City-projektet. Men unægteligt, så er det jo her, vi starter, nemlig med ombygning af det her kryds mellem Skamlingvejen og Kløvervej. Der skal svingbaner, der skal signalregulering, der skal fodgængerfelte, der skal ny indkørsel lige her, hvor vi står, både så vi kan komme til og fra Kløvervej. Koldings borgmester hedder Jørgen Pedersen og holdt en tale ved krydset Skamlingsvejen og Kløvervej, inden det første spadestik blev taget i fællesskab. Jamen, derude er så nogen, der må rydde op efter os. 1, 2, 3, hup, pas på. Bagefter gik han på scenen i teltet ved Marina Syd og fik mere taletid, inden TV Lillebælts reporter fangede ham i en ledig stund. Det, der handler om, det er, at i dag har vi taget første spadestik til det vejkryds, der skal laves fra Kløvervej hen over Skamling og så ind i lystbådeområdet ind til opladspladsen, som jo også skal laves. Et symbolstart på det, der er jo det helt store mening med det er, nemlig udvidelsen af Marina City og hele ombygningen hernede. Der er blevet meget mere trafik gennem årene, og det gælder også på Skamlingsvejen. Og her er det ikke altid let at være den bilist, der kommer til en ubetinget vigepligt og vente til, der er plads på den store vej. Derfor er det nødvendigt at etablere et lyssignal, så alle kan komme sikkert frem. Ja, men for selve Skamlingvejen, det er jo hvad det er. Problemet er at komme ud på Skamlingvejen for dem, der skal krydse den. Enten ud fra Marinaen eller ud fra Kløvervej. Og det er det problem, vi tager fat i, fordi det er der allerede i dag inde i en udvidelse. Så derfor er det simpelthen nødvendigt kryds, der bliver lavet, uanset hvad man så mener om et Marina City-projekt. Efterårsferien er lige med at komme ud og blive luftet med forskellige fritidsting. Og ved vandet i dag foregik der noget for enhver smag. Jamen, der er etableringer af bådelav hernede. Der er alle mulige aktiviteter. Nu starter efterårsferien, så man har egentlig valgt sådan at sige, vi laver ikke bare første spadestik til projektet, nej, vi viser noget af det, projektet kommer til at kunne, nemlig det samarbejde, der bliver på kryds og tværs af alle mulige. Der har været talt og skrevet meget om projektet med Marina City, og om status på projektet fortæller Jørgen her. Jamen det går jo sådan, at der er en, der har påklaget afgørelsen og lokalplanen, og det betyder jo, at den er i klagenævn. Så det tager jo et lille års tid, inden de afgør det, der må foregå ude på vandet. Men så er det, vi siger, så går vi jo i gang med aktiviteterne på land i stedet for, fordi det er selvfølgelig en lovformelig lokalplan, der er vedtaget, så det kører. Og så venter vi selvfølgelig på klaptilladelsen, som også skal i hus, så vi på den rigtige årstid, og det bliver jo ikke den her vinter, men næste vinter, kan få flyttet det bundmateriale, der skal flyttes, så det netop ikke kommer til at skade fiskeyngel osv. I teltet fik borgerne fin besøg af hele Danmarks OL-guldvinder Martin Kirketerp, som fortalte om sin karriere inden for sejlsporten. Men det hele startede for efterhånden 30 år siden, da jeg startede i optimistjollet. Og det var egentlig lidt, hvad skal man sige, en tilfældighed. Jeg kom ud af en sejlerfamilie, og som alle, så mange andre spillede også fodbold. Og min mor faktisk spurgte lidt, at jeg havde lyst til at prøve at sejle. Og jeg synes, at det kunne være rigtig, rigtig sjovt at prøve at komme ud og se, hvad det var for noget. Og han tog også med mig til mit første stævne i Labadam. Og det er, det husker jeg tydeligt, da jeg kom på land, og han sagde, du sejlede rigtig godt, Martin. Bare lige husk, når du kommer op til topmærket, så skulle du slet ikke sejle. Så jeg lykkedes mig at sejle rundt på en kapsulagsbane. Med sejlet fuldstændig klodshalet hele vejen rundt om banen. Men vi skal jo starte et sted alle sammen, ikke? Udenfor i den friske luft kom Forsvarets redningshelikopter på besøg og gav en opvisning i at redde en nødstedt person i vandet.
Til dagens program var der også redningsskibet fra Dansk Søredningsselskabs redningsstation på Ærø, som netop havde været ude på en opgave, og derfor var lidt forsinket. Hvad er det, I er ude til opgaver? Oh, det er mange. Det er, den første måned i maj morgen, det er tilstoppet brændstoffiltre, som regel. Men ellers så er det alt lige fra grundstrøgninger, knækket master og tovværk i skruen og brand ombord har vi været ude til. Vi har været ude til noget motorskade og elskade, og det er alt, vi sejler på. Og hvor tit sker det, at der er brug for jeres hjælp? Jamen, i år er vi nok op på små 70 udkald bare på vores station. Men alt i alt er vi op omkring 900 udkald i hele Dansk Søredningsselskab station over hele Danmark. Og hvor langt sejler I ud? Vi dækker området, det går op fra den nye Lillebæltsbro og helt ned til Bøjden Fynshav overfart og har det så i Ballebro overfart. Og så har vi Kolding Fjord, vi har Haderslev Fjord, vi har Områ Fjord, vi har inde i Helnesbugten. Så vi er sådan stort set hele Lillebælt. Og her i dag, der var I lidt forsinket, fordi I skulle ud til en anden redningsaktion. Ja, vi var faktisk undervejs herop til jer, men i det, vi er ved at sejle fra Årøya, der bliver vi kaldt ud af det, der hedder JACC. Det er det gamle SOC, som ligger oppe i Karup. Det er dem, der styrer alt overvågning af trafik på vand og til lands. Og de kaldte os, det er som regel, eller det er også dem, der kalder os ud. Og de havde en opgave til os her lige ned omkring Heilsminde, som vi var nødt til at gå på sammen med redningshelikopteren. Så derfor blev vi desværre lidt forsinket. Og nu ligger I til kaj her ved Marina Syd. Hvad siger publikum til det her? Jamen, vi er jo lige kommet, men vi har da allerede haft publikum ombord, og nu har vi lige haft et foredrag heroppe, som er slut, så nu regner jeg med, at de kommer ned og kigger til os en tur. De er velkommen. For du har de skønneste planker, men det stiler morerne på. En fredag eftermiddag på Marina Syd i Kolding er ved at æbe ud. Der er lidt musik tilbage inde i teltet. Folk, der nyder en fadøl med pølser til og får sig en god snak derinde.